Det er en Barco-skruetrækker. Blød. Så den har et godt greb. Man kan se, det er en PZ til skrue, hvis den har den i lommen. Du kan også se hernede, den er blå. Hver sit skruetype har sin farve. Der er et hul i, så du kan hænge den op på din værktøjstavle. Og man kan se præcis her, hvad skrue den passer til. Før brug, så er det altid godt at lige tage skruen først. Mærk, er der slup. Hvis der er slup, så er skruetrækkeren for lille, og du skal anskaffe dig en, der er større. Og hvis den ikke rigtig kan komme i, så skal du tage en skruetrækker, der er mindre. Hvis skruetrækkeren ikke passer perfekt i kæven, er der stor chance eller mulighed for, at du ødelægger kæven, og det skaber en masse frustrationer, når du er i gang med et projekt. Vi ønsker dem god arbejdslyst, når de skal i gang med en opgave.